Ja. Her så starter den swimmingpoolen på hotellet, som går udendørs. Det her, det er mande. Og ved du hvad? De har lige den rigtige temperatur. Ja, de er så kolde, det der låter. De er gode. Nej. Det er lige til en lille føde på. Nej, godt. Ved du hvad? Så lækkert. Det kan vi lige klare. Skal vi lige... Hvor satan det er! Hold kæft, det er en svimmerpool. Satan, snibboldkamp, mand! Hold back! Kæft, var det! Sorry! Det kan stå. Hvad kan godt betale sig, siger du det? Short lip. Ej, det går også stærkt op, reklameret. Skål! Jeg har aldrig prøvet det her. Det er en ting, jeg har haft. Kan det der, hvor jeg havde det er så godt. Det der i forhold i fronten af et skib. Det der net, der hænger ud. Nå, der hvor de har galionsfiguren, der hvor på de gamle sejlskibe. Det her, den har jeg haft, og jeg vil gerne ligge derud og trække den ud. Den har jeg opnået. Ja. Den anden, det er det her. Det er bare... Og så kan man lige lave, den her. Og så... Det tror jeg sgu også, jeg må prøve, eller hvad? Værsgo. Jeg får hjertestop, det kan jeg ikke. Nej! Hvor satan var det koldt! Nej, jeg er klar, jeg filmer det. Okay, jeg tager en tur. Filmer. Hvad skal jeg? Den kører allerede. Den kører bare. Du klipper. Nej. Det er for meget. Fantastisk. Der er plads til dig der. Kom ind! Tøsen, junge. Yes, man! Ej, hvor... Ej. Oh my god. Det er simpelthen velklart. Det er godt nok spidsenklasse. Onkel Dag, du har gjort det igen. You done it. Shit. Det er god reklame på hotellet. Og øllen er dejlig kold. Ja, det er god reklame for Dixos Hotel med Michelin-stjerne. Kim, kom herover og film det der. Christian, prøv at se det der. Ej, det jeg havde en kamera med. Men prøv at se. Op på floodlights der. Ja, sneen der falder. Og sådan en meter sne. Og på taget. Så køres op for det godt. Det er sne, ja. Så bare se her. Op på taget der. Se her. Du rejser det op. Thomas? Nej, det er Christian. Og så er hele pisten på gaden. Sådan. Ved du hvad? De kan glemme deres gildeskade. Ja. Opvaskik. Det her. Ja.
Ved du hvad? Det her, det er 10 gange federe afterski end alt det andet. Kæft, det var koldt at lægge sig i sneen. Det var godt, ikke? Helt vildt. Det var godt. Helt vildt. Det var godt at hoppe tilbage i vandet. Nu dør jeg. Nej. Nå, hvor fanden bliver de af de der gutter? Jamen altså, ved du hvad? Det er nogle tøser. Det har ikke været helt nede. Gælder at høre, hvor hvor det er henne. Om han overhovedet ikke har lyst